Jeg hedder Ulrik Thomsen, jeg er her for at snakke om vores mand i Amerika. Og jeg hedder Mikkel Bo Følsgaard, og jeg er også her for at snakke om vores mand i Amerika. Vores begge mænd i Amerika. Vores mændene. Mændene, mændene i Amerika. Menneskeheden er ved at begå kollektivt selvmord. Vi skal ikke tage med vores fra en regering, der ikke har et frivillige. Det her kan være begyndelsen til slutningen på Hitler. Henrik Kaufmann var en diplomat under 2. verdenskrig, udstationeret i Washington. Og der havde han det fint, så blev det jo krig. Danmark blev besat af nazisterne, og det bryder han sig ikke om. Så han erklærede sig uafhængig og dannede sin egen eksilregering i USA. Kort fortalt. Og jeg spiller Bang Jensen, Poul Bang Jensen, som er en ung jurist, der er på studieophold i USA lige før krigen, og som Henrik Kaufmann, han gafler. Ja. Til hans ambassade for at hjælpe ham med det her, den her modstandskamp. Danish embassy. Can I have a comment from the Danish ambassador about the Nazi invasion of Denmark? What are you going to do? Jeg havde aldrig nogensinde hørt om ham før. Aldrig. Altså, og har så også senere fundet ud af, at det nok mere af den sådan ældre generation, yeah, der kender til ham, når jeg snakker med sådan mormødrene og sådan nogle i vores familie, så kender de godt Kaufmann, ikke? Men jeg havde aldrig hørt om ham. Jeg har søgt på navnet i forhold til Thulebasen i Grønland. Og også du ved stikordet. Ligesom når man... Står der stadigvæk noget på øl på Tuborg-flasken? Der står sådan, du ved, de der... Der stod engang sådan nogle små... ja, citater eller sådan noget. Citater og sentenser, ja, og sådan noget. Sådan, altså, på det niveau, ikke? The Danish government is negotiating with the Germans. I'm considering establishing an independent embassy here in the United States. Du overvejer at gå imod kongen. Svigt i dit land. Fatter du overhovedet situationens alvor? Will the United States support me and recognize you as Denmark's government? The American people don't want to die for countries they put behind them. Altså, jeg må jo sande, at jeg var vildt optaget af en anden film, og travlt optaget af en anden film, lige før den ellers skulle optages. Ikke? Så jeg nåede ikke rigtig sådan at gå helt i dybden med ham, Henrik Kaufmann. Men jeg tænkte også, at der er næsten ingen, der ved, hvem fanden han er i virkeligheden, ikke? Selvom han har eksisteret. Der findes nogle små lydklip og nogle små filmklip, hvor han sidder og læser op og taler til nationen, ikke? Omkring den her Grønlandsaftale. Det har jeg set. Jeg har lyttet til nogle radioudsendelser, han lavede fra BBC til det danske folk. For Kaufmanns vedkommende talte han jo meget avateret. Altså, og helt underligt. Ja, det ville man altså ikke kunne putte på film. Nej, det ville være for mærkeligt. Det ville blive en karikatur. Ja. Altså, for det er altså en fremmed sprog. Selvom folk talte anderledes dengang i 40'erne, ikke? Det gjorde de altså. Men så vi stjal sådan lidt. Vi har en lang scene sammen, hvor jeg... Jeg har et ord som konferencer, der sad vi konferencer, sådan taler han. Altså, vi brugte to sådan stjæl lidt, så det blev henlagt. Også til det engelske, ikke? Det gjorde det også. Engelsk, ja. Det engelske kunne jeg høre, jo, ja, trods alt. Ikke? Det er på det filmklip, hvor han siger Danmark. Altså, pludselig han siger people, fordi han er af Tyskland. Han er tysker, faktisk, oprindeligt. Ikke? Det siger de, med, når de taler engelsk og med dårlig tysk accent, så hedder det people og ikke people. I came to this country to represent my king and a free and independent people. That is what I'm still here for. Så det stjal vi også, ikke? Og tror faren er, at man pludselig træder ind i sådan et eller andet stift kropsholdning, og så taler man på det. Er meget jo rigtig givet med, at du får det der kluns på, ikke? Og du står i de der omgivelser og sådan noget. Så der er meget, der ligesom bliver fortalt om den tid rundt om dig i virkeligheden. Ikke? Jo, det er vigtigt at holde naturligt i det i hvert fald. Mm. Jeg læste en bog om Bang Jensen, som Bo Lidegaard har skrevet, som hedder Den højeste pris, som er en biografi om ham, som var fin og god. Og hvor der faktisk er nogle billeder i, som jeg sådan... kunne se, der var noget gestik i ham, der var sådan noget temperament i ham. Der er sådan særligt et billede, hvor han sidder over for en dansk politiker, der sidder sådan her helt træt og lytter på ham, og så sidder Bang Jensen sådan her fuldstændig optaget af at fortælle ham et eller andet. Og det var sådan, det blev meget det billede, jeg faktisk byggede karakteren på. Der er noget replik i filmen, jeg ved ikke, om den er klippet ud faktisk, men hvor jeg siger, at jeg hellere vil melde mig til hæren, end bare at stå og se på, at det her sker, ikke? Som også er sådan,
synes jeg, ekstremt altså sådan passioneret, idealistisk, ikke? Så det var jeg meget optaget af, han sådan virkelig, altså der er et verdensbillede, som er meget klart for ham, og det vil han kæmpe, altså med næb og klør for, ikke? The Danish government is now under German duress, and as a consequence, I will no longer take orders from Denmark. Jeg tror, at Henrik var mere, altså udover det, han laver, selvfølgelig er idealistisk på et eller andet plan, så var han også sådan opportunist og fandenivoldsk, ikke? Og gjorde det her jo, fordi han var indigneret over det, der skete med regeringen under besættelsen, ikke? Men så er der også en fremsynlighed omkring, jeg ved, Christina også taler om det, ikke? At han ligesom så USA som den nye allierede, ikke? I Tyskland, for eksempel. Mm. Karakteren er jo væsentligt mere spralsk i princippet, hvis man læser Bo Lidegaards biografi. og der er jo ting, hvor man ønsker, at det skulle man have med. Altså, han dukkede op til en fest i sin pyjamas, for eksempel. Ja, rigtigt. Han har glemt sin tuxedo eller et eller andet. Altså, sådan noget dramatisk og sjovt. Ja, ja. Who is this handsome stranger? Jeg synes ikke, der er noget, jeg ikke kunne lide ved ham. Jeg synes, det var spændende. Altså, han gør nogle ting, som... Altså, når konen tager ham på færre skærning nærmest, ikke, over at han har kysset søsteren, ikke, så siger han bare, nu skal du tage dig sammen. Ikke? Jo, det er altså, hårdt nok. Men de må have haft et eller andet forhold, hvor altså, han kommer også og serverer æg for en dag efter noget juice, så er alt det godt igen. Ikke? Altså, det nærmer sig måske noget, som... Altså, jeg ikke ville kunne slippe afsted med, tror jeg, personligt, hvis det var, ikke? Og det er måske i kategorien sådan lidt usympatisk, ikke? Altså, at man bare siger, nu må du tage dig sammen, ikke? Og altså, ved at kysse din søster, så vil jeg det ikke. Nu må du tage dig sammen, ikke? Fordi det var en fejltagelse, det skete igen, ikke? Altså, det er rimelig kægt, ikke? Men som dramatisk karakter betragtet, ja, det var fedt. Fedt spil sådan noget. You are the king. And I know we shall succeed. Tror de virkelig, jeg blev diplomat bare for at drikke champagne? Det ved jeg ikke noget om. Det virker, som om de er blevet gode til det.